Jazz og Mika. Jazz og Musica, as og fit, her, der har vi dem. Jeg har faktisk aldrig rigtig set deres videoer. Jeg ved, mine børn har hørt lidt af deres musik. Det synes de er super chilleren. Men det er som om, de laver sådan noget Mr. Beast-agtig content. I hvert fald, da ny de er begyndt på, jeg prøver at se thumbnail on point. Meget vibrant, lys og lækker. Og jeg snakker selvfølgelig om Mika. 100.000 kroners fangeleg med kendte YouTubers. Det kan være, jeg er med her i. Det er kendte YouTuber. Jeg er semi-kendt. Okay, så jeg tænker, at vi skal prøve at tjekke det ud. Hvad kan det? I de næste 4 YouTube-videoer på vores kanal vil vi... Så det her, det er 1 ud af 4. Til 18 danske... Der var Jax. Spørg Kasper. IQ Miller. De har simpelthen samlet hele holdet. YouTuber gennem en række mega sjove, men udfordrende konkurrencer. Shit, det er noget. Det er udfordrende udfordringer. De skal dyste mod hinanden for at vinde 100.000 kroner. Åh, løb. For hver video vil flere og flere deltagere blive sorteret fra, så der til sidst kun står én YouTuber tilbage, som vinderen af Shaz og Mikas store gameshow. Her. Shaz, er det sådan, man siger det? Så det vil sige, som i Shask. Shaskvåd. Det er sådan, for jeg siger yes, yes som Mika, som i Jasmin, Jasmin, Shask, Shaskmin. Det er Shask, Shask som Mika. Her ser I de 18 super seje YouTubere, som har sagt ja til at dyre. Her har vi dem. Alle de dumme møgsvin, som kom foran i køen i forhold til mig. Jeg blev ikke spurgt. I hvert fald ikke, jeg har set. Hvis det er om de her 100.000 kroner. Det er altså Mr. Beast-agtigt, det her. Det er det. Selvfølgelig er I kunne melde på dem af. Inden vi spørger Kalle Ladedrengene med. Vi går i gang med den første. Kom Kina. Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig, så kender vi ham. Han kan ikke sige nej til sådan noget. Altså, han er, hvor der er cloud, der er sønder. Det ved man. Til konkurrence, så lad os lige høre, hvad deltagerne vil bruge de 100.000 kroner på. Donér dem til velgørenhed. Hvis de altså vinder. Det er mange penge. Må jeg lige tænke? Det... Jeg har mange ting, jeg kan bruge på. De skal ind på en opsparing. Jeg tænker vel, det er sådan noget med at købe hele McDonald's 3 gange. Der er mange ting, jeg vil bruge. En drive-in prank mere. Det skal på en opsparing, og så skal jeg... Jeg tror, jeg skal bruge dem på et hus. Man kunne bruge det til toilet. Jeg tror, du skal bruge lidt flere penge. Papir. Jeg tror faktisk bare, det skal være noget så kedeligt, som jeg skal spare dem op. Sådan. Jeg tror, jeg skal på sådan en rigtig, rigtig god ferie med familien og kæresten og sådan noget. Håndklæder, man kunne bruge det til viskestykker. Og ellers så skal jeg betale noget mere af på mit hus. Håndklæder, det lyder som om, jeg skal have den kedeligste tur nogensinde i IKEA. Snotpapir og mange ting. Hvis jeg vinder 100.000, så har jeg sådan et elløbhjul, jeg er ved at tune, som jeg gerne vil lave færdigt. Det mangler knækudstødning og sådan noget. Sat et elløbehjul med knækrør. That's serious shit, dog. Hvis du bruger dem, så bliver det nok på Amanda, min kæreste. Og mit kommende barn. Er det en lejlighed til hende, så hun kan flytte ud, så du kan få noget ro, eller hvordan? Jeg skal til at være far. Damn. Og det er dyrt. Den det første er det. Kommer til at foregå lige bag os i den her labyrint. Okay. Mika og jeg, vi skal forsøge at fange alle de her YouTubere, I ser bag os. Vi har altså et lille benspænd. Eller skulle man sige armspænd. Nej, stop. Vi kommer nemlig til at være gaffetapet sammen i armene, så det bliver lidt svært at fange den. Alle 18 YouTubere bliver lukket ind i labyrinten på samme tid, og derfra har de 1 minut, inden vi bliver lukket ind. Hvis man så de hænger sammen med armene. Ikke er iblandt de her siamesiske tvillinger. De første 6, der bliver fanget, jamen så er man videre i vores gameshow. Jeg kan allerede mærke, at adrenalinen, det nøjer nok. Jeg elsker fangeleje. De får hver især en ballon med deres ansigt på, som er deres liv. Og når en YouTuber bliver fanget, lyder hornet. Og det er sådan lidt Hunger Games-agtigt, så kan man høre, når der er en, der forlader. Der røg Kasper hans knækrøg ud. Og deres ballon bliver poppet. Der er poppet. Men inden i... Poppet! I labyrinten er der gemt 4 blomsterkranse, som giver ekstra liv. Husk at passe på... Det gør en udødelig. Det er ligesom stjernen i Super Mario. Jeg sælger hinanden. Og på bind. Eller svampen. Den er der gør en selvlysende. Gyderne. Selvom at vi er tapet sammen, så kan det jo være, at vi får trængt op i en krog. Der er en blindgyde! 3, 2, 1! Damn! Hvor de se, sønner. Man ved, han er der. Hvor der er cloud, der er sønner. Come on now, dog. Come on. Okay. Det er faktisk meget smart, den her klynge af folk, som har valgt at placere sig herinde, fordi de har jo sådan, de har udsyn til begge sider og står ikke midt i en blindgyde. Hvad er det her for noget? Hvorfor er der et bord der? Hvad er det her for et gråt bord? Er det et sted, hvor man kan få forsyninger eller købe ekstra liv? Hvad fanden? Okay. Vi skal have sådan en hjørne, hvor vi kan se dem på lang afstand. Ja, nemlig, så du kan tjekke begge flanker. Så kan vi løbe.
Man har faktisk godt overblik her til at løbe den anden vej. Jeg vil stå det her, og så ser jeg, om de løber ned eller den anden vej. Når han bliver ved indgangen, så kan jeg simpelthen se, om de løber venstre eller højre. Det er et sats. Det er et våget sats. Lidt efter en kram. Men hvis de løber højre og ikke venstre, så er han jo i hellig i lang tid, fordi så ved han jo, at de er i den modsatte ende. Det var ikke lang tid, det holdt. Nej, du kan løbe alle veje rundt her. Du kan løbe den der vej ud til venstre, den der vej ud til... Og Shady, så han går fuldstændig Minecraft på den. Så der, og så Deep Rock, og så den her gang, så bygger vi bare, så når zombierne kommer... Han går fuld gamer. Højre eller den der vej. Okay. Jeg skal finde den der krans. Der! Så kender vi sønder. Yes, jeg fandt det, Sindssygt, kom nu! Jeg zoom igennem hækken. Okay. Ej, mener I det? Altså, er de kommet ind i labyrinten endnu? Midt inde i labyrinten står en bi, som kræver... Åh, og bien giver honning. Og at man laver et bottle flip, før man kan... Et bottle flip? ...kan løbe videre. Nå, før man må passere. Mener du det? Hvad hvis de... Hey! Okay, jeg skal... Nå, good luck, gutter. Vi løber bare alle sammen sammen, jo. Det er faktisk rigtig dumt. Det er bare... For helvede. Jeg har kræfter med at få en krans. Så er det vigtigt, mand. Så kan de bare komme Anton, hvis de tør. Det er sådan helt Paradise-agtigt. Han er fredet. En flue. Så hvornår fanden kommer de ind? Så, boom. Så er der gået et minut. Okay, nu kommer vi! Let's go, let's go. Vi skal fange dem alle sammen nu. De løb fandme højere. Spørg Kasper, han havde fat i noget. Prøv at se her, de løber højere. Let's go, let's... Kasper, han havde fat i noget. Han havde stået lige herover til venstre og bare havde været home safe. Let's go, vi skal fange dem alle sammen nu. Det er totalt nøjeren med det der horn der, at man kan høre, hvornår folk bliver eliminated. Hvorfor begynder folk bare at løbe? Er der nogen, der kan se dem overhovedet? Ej, hvor nøjeren. Ej, hvor nøjeren. Altså, løber folk bare, fordi de andre løber? Jeg har en kans. De løber forbi dem. We are the champions, my friend. Vi går den her vej. Vi sniger os den her vej. Ja. Men kan vi vide om ikke, altså hvis vi skal fange dem, så skal det vel være ved bottleflippet, fordi at lad os være ærlige, hvis man ikke er tapet sammen som siamesiske twins, så er man vel bare generelt hurtigere end de er. Så de vil vel ikke kunne... Ja, og så skulle de overraske dem, for eksempel her, hvor der stikker sådan en lille fallers, lille bitte botblok ud her, der kan han jo ikke se dem her. Hvis, så hvis de lige kommer rundt omkring hjørnet, bum! Og det er selvfølgelig Moller, og han har spist så mange Big Macs på vej derover. Han har lavet 27 McDonald's-videoer, altså morgenen inden de skulle afsted sammen med Gulle. Så han kan næsten ikke løbe uden at kaste op. Hvorfor står han også der? Det er da helt hjernedødt. Du har ingen overblik. Altså, for har du løbet i 20 sekunder? Hvad? Hvordan kunne han komme forbi dem? Hvad? Vi er enige om, Moller, han er ham, der står inde i hullet. Eller han står ved siden af den der... Han står der. Hvordan kan han så komme forbi dem og løbe den der vej? Hvad fanden sker der? Kommer de til at gå forbi ham, og så løber han indenom? Hvad sker der? Nej, lige... Åh, ja, selvfølgelig blindgyderne. Det er selvfølgelig number one method. Ej... Der er en blindgyde! Moller! Prøv lige at overveje, man har haft et minut til at gå rundt derinde og orientere sig. Det første han gør, det er et sted, hvor der ikke er han står et sted, hvor der ikke er udsyn. Og så løber han direkte ind i en blindgyde. Hvor var hans plan henne? Så min plan, det er at stå her, hvor jeg ikke kan se noget. Og så når de kommer, så løber jeg ind i blindgyden. Okay, af mit liv! Nej, Moller. Molle, baby. Moller, baby. Moller, dad. Fuck Moller, min brother. Moller. IQ, han snakker altid som om, at han er ved at lave introen til et mixtape. Hey, daddy. De kommer. Nej. Shadies. Nej. Fuck af. Fuck af. De har noget. De er lige bagved. Nej. Han bare, det er en rigtig mandemand, der kommer frem hjem. De er lige bagved. Ja, yeah, jeg så det der butthorn. Det var Shadis. Jeg så det der butthorn. Det var Shadis. Ej, den er mig. Kom. Nej. Den er mig. Oh shit. Han har brug for at vende om ham der. Han har brug for at lave en 180, hvad mindre er lige der. 180. Ja. Og jeg troede, de ville løbe lige ud. Det gør de ikke. Det går... Jo, Kuhlenbach, han er safe. De går efter Shadis. Åh, oh, så vender de om her. Vi tager det.
Ej, det er faktisk måske smart nok. Okay. Okay, hvorfor er det så fuld content, det her? Han lyver, han lyver. Jo! Gør det! Ja, de lister! Åh, prøv lige at overveje den her flaskehals. Han lyver, han lyver. Det er sådan en hel fisketrappe, hvor de bare er strandet herovre. Prøv lige at se her. Prøv at se, DJ'en, han er her. Tech-anmelderen, politimanden, make-up-artisterne, cloud-chaseren, de er her alle sammen herovre. Prøv at se en klump, altså der kommer til at være sådan en bunkerpool, det er kludermåler, de kan ikke komme forbi hinanden herovre. Damn. This is crazy. Hvis der kommer en blindgyde herovre, eller endnu værre bean, prøv at tænke, hvis I skal stå i kø for et bottle flip. Wow. Jeg skal have en, kom nu. Hurtigere, Sashmin. Det er Natasha. Men igen, hun skulle virkelig kunne løbe fra dem. Hun er solo. Okay. Spørgsmålet om de ser, om hun løber lige ud, eller om de drejer. Og de sniger sig. Jeg var lige ved at dø. De er for gode. De er stadigvæk bagved dig. Ud til at flygte. De er alt for gode. Lige om lidt, så laver vi den her. Fordi spørg Kasper, han får et hjertestop. Altså, vi skal have en samarit på banen. Ej, chips med. Hej, Gifle. Hej, jeg sagde. Gifle. Hold kæft, en idiot, man. Så er idioten Gifler med. Åh, helvede. Der har vi Sønder. Han er ved at filme en eller anden vlog, altså. Come on now, dog. Come on now, dog. Han er ved at filme et eller andet. Følg mig her, så man kan gå begge veje. Det er ikke godt at være her, jeg siger det bare. Er du sikker? De kommer herhen. Er det en blinkede her? Ja, nej, men du gør den her vej, det er ikke en blinkede her. Jeg ved ikke, han snyder mig. Tobias Møller, han lyder helt, er det en blinkede her? Ja, nej, det er en blinkede, nej, det er det ikke, ja. Han snyder mig. Ej, jeg er nervøs. Du skal ikke snakke med Møller, han er helt, altså han har fået så mange på hovedet for det der boxing event, han er helt rundt på gulvet. Hvor er det? Jeg tror, the move er at stå her. Ja, så kan du holde højt derover? Hold højt derover så hold. Okay, de teamer op her. Og det er jo, det er måske en skrøbelig alliance, men det er en alliance, som også har noget grobund. Fordi at, man kan jo ikke fake, at der ikke kommer en, sådan at Sønder siger, nå, der kommer ikke nogen herover, fordi at, det vil han jo aldrig sådan gøre, fordi han bliver også selv nødt til at løbe. Så okay, en alliance her i Hunger Games. Hold øje her. Der kommer ikke nogen her. Det spørger Kasper, han kommer. Det er så godt, det sted her. Det kunne være bedre. Er det det, du skal have udsynet? Jeg kan ikke ryge ud nu, tror jeg. Altså, jeg sværger. Hvis de nogensinde kommer hen til B-stedet, hvor de får trængt nogen op der, altså så fanger de jo nemt de sidste 4 eller 5. Var det 6 der skud? Shit, man fandt kan hurtigt. Vi er i en god position i, du ved det godt, ikke? Ja. Man føler sig lidt sikker, ikke? Okay, de begynder at date lidt her, eller hvad? Angstprovokerende, hvis man ikke har en krans, hva? Det er sådan lidt, det er lidt ligesom Søndergaard også, der er gæt jomfruen. Så er de her og snakker lidt. Okay. Så for helvede. Kom, Kien, han er på den her. Altså... Nej, han bliver fanget i bottleflip-området. Oh, nej, er det Samrita også? Der ryger 2 her. Ej. Altså, der ryger i hvert fald en. Jeg gætter på 2, med mindre Comkeen. Altså, hvis selv Comkeen han lander bottleflippet lige nu, så har Samrita nok et forsøg til at lande bottleflippet. Der ryger en i hvert fald her. Ja, 2 styks. For Comkeen lov til at... Det er som om, de giver Comkeen en chance her. Du får en sidste chance. Ej, tæt på. Der ryger 2 der. Man down. Nej. Nej. Der er 3 tilbage. Det er suicide at løbe rundt derinde, fordi du ender med en blindgyde. Okay, jeg tror, jeg løber. Løb direkte ind i dem nu, afsted! Det er også bare sådan lidt, hvorfor løb? Altså, man kører sig selv træt, og man ved jo ikke rigtigt, hvor man er. Det er en labyrint. Men hun løber hernede, ikke? Hun løber i den her bane, ikke? Så hun løber ikke ind i dem. Okay, det der sker nu, det er mig og Jasmin. Vi har en taktik, og det er at være stille. Så vi... Det tror jeg faktisk er klogt. Sniger os ind. Og når vi så kommer tæt på nogen, så tager vi dem lige så stille. Tag dem, der går i panik. Dem, der bare begynder at løbe rundt. Okay. Jeg elsker elevatormusikken. Lidt hyggeligt, ja.
wow, du har ingen udsyn her. Hvorfor? But why? But why, MCA? Hvorfor står du her? Du har ingen udsyn. Oh, spørgsmålet er, om de kan se hendes ballon. Wow. Live to see another day. Wow. Hey. Okay, content nok. Okay, skud ud. Hun filmer dem simpelthen. Det er simpelthen provokerende. Og så står der en kludermotterhold her. Der ikke rigtig kan beslutte sig for, hvad fanden de vil. Giv mig lige den krans. 2.000. 500. 500. Du prøver faktisk. Ja, han mente det. Jeg kan ikke lade bondflip, det ser folk desværre. Ja, det er det. Boom, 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 everybody say away. Whoa, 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 whoa. What is happening? Hvad sker der? Jesus Christ. Og de fandt dem, der stod og holdt udkig. Det er svært, det her. Jeg synes, I gør det godt. Oh, ja. I skal jo bare have dem ind i de der blindgyder eller bottleflip. Nu ved I ved jo, hvor bottleflip-området er. Det er bare der, I skal sådan hover rundt. Shit, man. Vi er alle sammen bare her. Men det kan selvfølgelig også godt være, at deltagerne begynder at vide det, så de holder sig væk fra bottleflip-området. Men hej, Kat. Er du ikke død nu, Jan? Jeg tror det var dig. Det er fri læs. Altså, det her, det er faktisk hårdere, end hvad jeg lige havde troet. Ja. Vi er bundet sammen, både i ægteskabet og i gaffetape. Fuldstændig. Men jeg har da fået 3 styks. Dig, Marl. Udmærket. Nej, hvorfor? Hvorfor prøvede du ikke at komme ud derfra? Har du ikke haft tid, eller hvad? Hej med jer. Nej. Det er ked af det her. Det er mig, der er Mikkel. Ja, nej. Det er dig, der er Mr. Minecraft. Hallo. Nej. Gør det ondt? Nej. Må jeg blæse i den? Alle sammen skriver RIP Emil skråstreg Mikkel. Kan jeg identificere mig selv som Mikkel, og så er det ham, der er død? Det er meget smart, men det kan du ikke, vi ses. Oh, hvem? Så mangler de kun 2 styks. Vi var lige der. Ej. Panik. Okay, sygt nok. Hvis man rent faktisk lige kan få en lille glimt ind igennem, så kan hun jo se dem på forkant. Hun er sådan en peeping tom. Det er som om, de ved det. De står og... Nej, nu går hun tilbage. Fordi hun tror, der er fri bane. Det var nøjeren, det der. Jeg vil skræmme livet af hende. Vi fanger dig. Har du holdt alene her? Ej. Desværre, Louise. Pas på i deres hænder med den der... Man må sgu ikke løbe med sakse. Ej, fuck, hvor er det nøje, det her. Er det uhyggeligt, det? Rip, Louise Marlene. Det her, det er meget hårdt, jeg troede. Altså, det er... Jeg løber aldrig. Nu er det løbetid. De er langt væk, tror jeg. Hun er i løbetid nu. Tror du ikke, de er langt væk? Damn, drengene kommer slet ikke til at kunne styre sig her. Det bliver noget mærkeligt noget. Brug for vand. Altså, hvad er det her Robinson-ekspeditionen? Hvor mange minutter har de været derinde? Hold op. Okay. Jeg er ikke sikker på, at jeg overlever natten. Jeg tror, du er Fuck. Hold kæft, hvor er det angstprovokerende, det her. Hvis de kommer her, så løber den der vej. Ja, ja. Hvad? Jeg holder øje her. En lille alliance igen her. Uh-oh. Hvem er det der? Jeg så Tobias. Men det må også være hårdt og frustrerende, fordi der er jo nogle lange gange, og lige snart de ser dem, så stikker de jo bare af. Det må være hårdt bare at blive ved med at skulle jage folk, når de jo er hurtigere end en. De holder sammen. Så bare løb, bare. Men hvis jeg var dem, så ville jeg prøve at se, at man sådan kunne, ligesom en forhyrte hund, prøve sådan at funnel dem ind i det der bottleflip-område. Løb. Det er helt starten. Løb. Bliv ved. Kæft, mand. Det kan være, der er nogen, der gemmer sig ind i midten. Chill. Jeg er klar til, at der er nogen, der gemmer sig ind i midten. Okay, hvem er her? Der er ikke nogen. De har nok fået skabt noget panik. Jeg tror ikke, de løb efter. Jeg skal tilbage. Nej, jo, måske herover. Okay. Hvorfor er ikke nogen, der har fundet den her? Der er ingen, der har taget den her blomsterkrans. Og det er den sidste krans, eller hvad? Hvad sker der? Der er ingen af dem, jeg har fanget, der har haft et ekstra liv. Kan de ikke finde dem? Kan vi gøre det lidt nemmere for dem? Ja, læg den på jorden. Vi mangler altså kun at fange én. Ja. Det er content nok. Der ligger en guldkæde inde i midten, der kan tage. Hvordan fanden vidste han det? Det var det, jeg vidste.
skal du lukke dig i her, Stuik. Hallo, har du været inde i midten, Kasper? Der er han. Okay, kommer der nogen derovre, så siger det. Åh, shadies, baby. Kommer der nogen herfra, så siger det. Samarbejde lidt. Ja. Okay. Uh-oh. Hvad sker der? En blind gud. De er sådan helt deprimerede, når de går ind i blindgyder. Er I ikke begyndt at kunne kende det bare lidt endnu? Nu. Det gik så stærkt med de første fem. Hov, der. Ah, det er det. Ah, okay. Hygger I? Skal vi chille? Men vi vil gerne tilbyde at fange Robin. Ja. Vi skal ikke noget for det. Nej, det er bare så, jeg også godt kan komme hjem, så. Hvad er det, der siger det er mytteri. Det. Vi går efter Robin, okay? Ja, vi går også gå efter. Nej, I skal blive. Men I siger bare til, hvis det. Ja, vi skal til. I siger bare til, hvis vi skal nok komme. Jeg tror, det mangler en, ja. Samarita, hun er bare træt af, at hun skal køre alene hjemme i bilen, hvis han bliver. Så skal det da nok gå det hele. Det er bare, alle holder sammen. Så det er ikke så godt. Jeg føler, folk de kommer derfra. Den er ikke blind, der er noget, den der. Nej, der er ikke. Eller det ved jeg faktisk ikke. Så, nu nærmer vi os. Last one. Er det her den eneste udfordring, de når i dag så? Fordi der er ikke så meget altså, tid tilbage i videoen. Meet up igen. Vi er spillerne. Vi står ret godt. Vi står i midten. Ja. Der er fucked. Ja, det er rigtigt. Er der nogen, der løber mod os, så løber vi den anden. Ja, lige præcis. Ja. Taktik. Okay. Okay. Okay, de står godt nok i en kæmpe mother effing klump her. De er det også. Men det hele nøjeren move, de kan lave her, det er jo bare med det samme at gå den anden vej, og så prøve at fange dem rundt. Hvis det var mig, så ville jeg, og jeg var fangerne. Kæft en god dobbelthag, vi har her. Kender det. Hvis det var mig, så der kom løbende hurtigt, skræmme hele flokken, og så med det samme, når ikke de kan se en, så ville jeg vende rundt, og så løb, prøv at se, om jeg kunne løbe den anden vej rundt, på en eller anden måde, hvis man kan huske vejen. Og så bare stå og vende rundt omkring hjørnet, og så kommer de alle sammen bare løbende ind i en. Det vil jeg gøre. Oh shit, de løb ind i midten. No, hvis de går rundt her, whoop, og går ind i midten, så er det GG. Så er spørgsmålet så bare, nej, så er spørgsmålet. Hvem tager de først? De mangler jo kun én. Wow, det vil være full content, please. Åh, de når ikke ud, det er en blindgyde, de kan ikke komme ud derfra, det er GG. Nu er spørgsmålet så bare, om Jas og Mika kan huske den blindgyde, fordi det kan også være, de bare er trætte og siger, nå, men dem når vi ikke. Men det er jo ind i midten, den blindgyde. De er fanget. De er inde i midten. Nu er spørgsmålet, hvem tager de først? Nej. Det er en 50-50. Det er en 50-50. Hvem tager de? Wow. Vi har ikke fanget dig, Elias. Der er en med en blomsterkrans. Åh, Jackson har blomsterkrans. Nej, hvor sygt. Så dør Jax jo ikke. Uanset. Vi tager Jax liv. Ej, hvor sød. Du er heldig, Elias. Så tager de hans ekstra liv. Vi Jax. Det er dumt. Og så får de lov til at overleve begge to. Så kan I dræbe nu jo. Ej, han får vel lov til at... Når han prøver simpelthen at løbe fra dem. Men er det ikke bare at give dem den kranse, så får han vel lov til at løbe? Han giver simpelthen ikke op uden en kamp. Det er crazy nok. Men det er jo det. Han er også meget hurtigere solo. Wow. Altså, de havde stensikkert to deltagere her. Og senere det med, at de får 0. Og de skulle kun bruge én. Det er simpelthen løgn. Ej, vi fanger ham ikke. Det var så tæt på. Vi var en men hvor sindssygt. Millimeter fra at fange Jax. Kan ikke løbe mere, tror jeg. Altså, det var det. Wow. Clutch. Der er tilbud. Ja, det var faktisk sygt nok, Jax. 200 kroner. De er det ørde. Det var fuld content. Ja. Nej, jeg tror ikke, de kommer her. Er de der? Altså, det var faktisk sindssygt, det der. Løb. De løber bare i en stor flok her. Og de kan ikke huske vejen. De løber ind i midten igen. De fanger en blindgyde, men det er den deltager, der var død, er det ikke det? Ej, jeg har ikke der, hvor jeg er henne. Heller ikke mig.
Hvis I ser en bænk, så er det GG. Det er rart at høre nogen skrige for det. Ja, det er så rigtigt. Man bliver glad, når folk skriger. Man kan høre folk ved at dø, så bliver man glad. Altså, er det hårdt? Var det dig, der skreg som en lille pige lige før? Hvor fanden har du den fra? Ja, det fandt jeg jo ind med din mor. Tørsede kvinde. Samler på sådan noget. Vi er herovre! Jeg er ligeglad. Ja, okay. Var det Kasper, der lige råbte? Det var det. Det er jo mere, det er jo pinligt, det her. Kasper. Kan vi prøve at finde Kasper? I fucker aldrig en ski! Jeg tror du bare, Kasper sidder? Han sidder et eller andet sted og skider. Problemet er bare, at han har en alsked. Nej. Hvorfor? Okay, content nok. Jeg hører dem. Er der... Men nu er problemet, hvis du skal til at løbe den anden vej tilbage igen. Nej, hold jer væk fra bottleflip-stedet. Nej, hvorfor løber du tilbage? Ikke bottleflip-stedet. Og nu står Jax i kø. Jax står i kø. Men det er nok, fordi det er røvsvært at huske vejen, man kom fra. Er hun kommet forbi, eller hvad? Nej, med bottleflip. Åh, det kan de høre. De kan høre bordet. Ej, han har en øjen på. Men han har en krans. Nej, I skal ikke snige, I skal bare løbe. De kan høre bordet. Ej, I skal bare løbe. Jeg sværger, hvis Jackson, han overlever igen her. Jack! Åh, nøjeren! Nej, det er talt! Var den ikke god? Jeg sværger, Jackson, hvor mange liv har han? Altså, han har overlevet skæbnen, jeg ved ikke, hvor mange gange. Manden med lægen, han ånder Jax i nakken. Crazy stuff. Jeg føler, at Jax er den mest heldige på planeten. Det er enig. Der er han. Vi bliver ved med lige lidt sammen. Okay. Tag det god kondi, Jax! Ja! Bare bliv ved med at presse nu. Presse. Okay. Nej, der er nogen, der er ved at dreje mod midten her. Men det ser ud som om de måske får lidt hjælp her, om der er nogen, der siger nej, ikke den vej. Der er flere. Det er en fejl. Jeg tror, jeg som Mika, de ved, hvor midten er nu. Der er fire. Det er IQ Mellepop, der leder dem alle sammen i fordærv. Hvad gør de så nu? Hvorfor står IQ med røven i vejret her? Hvorfor vender han røven til? Er det bare sådan en tammer? Eller hvad laver han? Hvorfor står han sådan? Men spørgsmålet er, om de er flink at tage Kaspers kæde, ligesom de gjorde ved Jax, eller om de bare vil have en den her gang. Wow. I skal først forbi mig, hvis I skal forbi Jan! Kap og mig, vi er gode venner indenfra. Ja. Men her er der no mercy. Nå. Så jeg er sgu lidt ligeglad med ham i dag. Jeg skal bare vinde de der penge, så sådan. Han ikke kommer til at vinde. Fedt. Cap, please. I rører ikke Jan. Jeg tror, Cap bliver meget misforstået mange gange, sådan, fordi ja. At han er ikke så mærkelig i virkeligheden, når man for eksempel er sammen med ham. Det eneste. Hvad han værre. Jeg håber, at ryge ud med det samme, det er Christian. Han spørger tit, hvordan jeg har det og sådan noget. Jeg skal nok hjem til, for han bliver fucket. Og Cap, han er altså også mega sød. Jeg tænker bare at spænde ben for ham. Sådan. Fantastisk. Kom. Vent. Vi skal lige tænke smart her. På den ene side har vi Kasper og Christian. Altså, nu bliver de simpelthen nødt til at frag nogen her. På den anden side har vi IQ Miller og Shadys. Og Shadys, han har gemt sig selv helt ind i hjørnet. Okay, hvad vil I bruge jeres 100.000 kroner på? Jeg skal være far. Jeg skal have et elløbhjul. Et elløbhjul? Ja. I kan jo ikke tage Kasper alligevel, han har krans. Okay, Kasper han prøver at lave snigeren her. Fanget! Vi fanger lige. Jeg havde krans om halsen. Det er jo her, de andre skal løbe. Men hvorfor tager I den? 3. Åh, nej! Okay, de giver dem en lille chance. Hvad? Du skulle have løbet forbi mig, Jan. Det gjorde jeg også, Kæmpe. Du har reddet mig. Jeg mener, du... Det gjorde han. Det var heroisk. Du giver mig de 50.000. Nå, men så har jeg jo de to derovre. Hvorfor løb de ikke? Det kommer til at være fucked her. Da de begyndte at sælge, skulle de bare have sponset. Puh, jeg stiller mig bare helt ind i hjørnet, ikke? Jamen, jeg kan godt se, at du er sådan en lille kælling. Og det er fandme ked af at se, men det er du. Det er jo kraftedet, men nu må du steppe op, ikke? Nu må du gå ud og lave våbenskjold for din body. Du kan ikke bare placere dig selv ind i hjørnet. Kom nu, lidt alfa. Altså, han har simpelthen bare plantet sig selv ind i hækken. Det er ligesom det der Homer Simpsons meme. Han er næsten gået ind i hækken. Så.
og IQ. Prøv at se der. I se. IQ han griber muligheden. Du står petrified som en hjort i forlygterne derinde. Og IQ han ser muligheden for at slippe væk. Ah, shadies. No! Nej! Yes! Yes! Why would you do that? Shadies, shadies, shadies for hende. Okay, nu gør det. Fuck that! Men du prøver ikke at stab ham! Yeah. Jeg er altså ikke helt tryg ved den der kniv, de løb med. En sidste gang. Eller saks. Prøv at se, sønner. Det er clouden. Hvordan kan han svede så meget? Jesus Christ, mand. En gang spørger Kasper sveder. What the fuck? Yes! Simpelthen sorteret fra. Så ring, mand! Du bliver lidt personlig, synes jeg. Kasper, hvordan har du det? Jeg er fandme røret, ja. Jax, du snød os totalt derinde. To gange. Ja, det behøver vi ikke at snakke mere om. Har Jax mit tøj nu? Hvad er det for en top, han står i? Hvad er det, der foregår? Det er rigtigt, hvor taktisk. Nå, nu har vi ham, nu har vi ham. Vi gider ikke høre mere om det. Okay, hvad med jer herovre? Oh. Se, den, den er lidt sølle. Oh. Hvordan har du det, Sabrisa? Nå, no. Ærgerligt, men det går nok. Nu har jeg bare høje forventninger til Rommel, at han bare tager det hele. Hun skal bare køre alene hjem i den bil nu. Kæmpe stort tillykke til de 12 YouTubere her, som er kommet et skridt tættere på de 100.000. Sådan. Og også tusind tak til jer, der står herovre, for I vil komme den lange... Ja, det var sødt af jer. Og tusind tak til Kalvehave Labyrinth Park, for at vi måtte være her. Hvorfor lavede de ikke fangelej i den her labyrinth? Fandme var hurtigt overstået. Glæd jer til næste afsnit, hvor de 12 YouTubere, der er gået videre, skal dyste... Og et episk sted. ...dyste om, hvem der kan lave den lækreste kage. Og hvor vi får fint besøg af en, som i hvert fald har styr på, hvordan en god kage skal smage. Okay. Og se ud. Vi ses. Det er vanvittigt content alligevel. Vanvittigt. Altså virkelig vanvittigt. Insta-like her. That's crazy, man. Hvor er det vildt, hvad der er muligt på dansk YouTube. Kæmpe respekt. Gennemfør produktion. Ja, det er virkelig sindssygt. Og det er faktisk rigtig, rigtig sindssygt. Det er faktisk rigtig vildt. Det er en af de bedste videoer, jeg har set længe. Det er faktisk rigtig, rigtig vildt. Vilde thumbnails, de laver. Overrasker Mika med pink limousinen. That's crazy. Nå ja, vores gameshow er ude, yes. Fandme en god video, det var det. Fandme en god video. Skud ud til dem. Husk at like den her video, vi ses i den næste.